skævt nu, eller hvad? Du gør det meget ens. Men det er jo klart, at nu det også det har været optaget, og der har været længere tid imellem, så vil man have set en større forskel, ikke? Ja, ellers som jeg siger, hvis man har været på begynderstadiet her, ikke? For Hans har jo også ikke sagt til mig 1000 gange, ikke? Ned med skulderen, ned med skulderen. Ja, men jeg husker det derhjemme, det kan jeg godt sige dig. Det gør jeg altså virkelig. Ja. The line in the middle is actually really useful because you can see some deviations that you wouldn't otherwise see. That she's like just there's a little bit sideways movement to compensate. Yes. Det er ikke meget. Nej, det er det altså bare ikke.